Det er klart, at hvis man pendler ind i en bil eller ind i en større provinsby, hvor det er svært at parkere, så vil det jo være en fordel, hvis man havde nogle pendlerparkeringspladser, eller at man havde nogle bonusordninger med gratis cykler på større virksomheder. Den slags. Fordi typisk så har man så, hvis man deltager i en samkørselsordning, så har man et andet logistisk problem. Man har, det er ikke bare fra A til B, det er A, B, C, D. Ikke? Så man står i begge ender som medpendler eller som passager og har et uløst transportbehov. Ikke? Ja. Og typisk har man ikke 2 cykler, så hvad gør man? Man skal have det der til at virke. Ikke? Så selv hvis man har den perfekte match på en pendlerstrækning på over 100 km om dagen, så kan det være de der 2 kilometer i den ene ende, der gør, at det hele ikke er. Pendlernet har vi et samarbejde med et sindssygt nyt spændende produkt. Et lille opstartsfirma, der hedder MeMover. Ja. Og de laver sådan en sammenklappelig stepbike møder cykel, som kan klappe sammen på 5 sekunder, og så kan den komme ind bag i bilen, eller man kan tage den med i bussen eller i metroen, og den kan stå inde ved siden af skrivebordet på kontoret i København, hvis man arbejder i kontoret. Så tænk infrastrukturen hele vejen rundt på den måde. Man kunne godt forestille sig, at man kunne motivere folk til noget samkørsel, hvis man tænkte nyt, og så forstod hele den her værdikæde af transport som behov. Min holdning er sådan set egentlig, at der skal noget politisk mål på banen, altså noget ægte politisk mål. Ligesom da man indfører nært forbud mod rygning i offentlige rum, det samme mængde politisk mål, der skal til, før det virkelig lykkes. Fordi altså, ellers ville de her, som ligger og kører samme strækning hver dag, så havde de skulle fundet sammen alligevel. Og selvom der er kommet apps, så har kontakten har været. Det har den været de sidste 16 år. Det har ikke været svært at finde en at køre med. Og alligevel så er det kun 1 ud af 4 af dem her, der kan køre sammen, der faktisk ender med at gøre det. Det offentlige ved jo, hvor at vi bor, og de ved også, hvor vi arbejder. Og det gør det for os alle sammen. Så i virkeligheden kan det offentlige lave den store forkromede pendlerplan, uden at spørge nogen for noget. Og så kunne man så per lov sørge for, at du skulle vælge samkørsel fra, snarere end at vælge det til. For det første skal det være meget mere gennemsigtigt. I dag så er det et meget lukket netværk. Man kender ikke rigtig brugeren, den man bliver samlet op af. Så vi skal begynde at arbejde meget mere med sociale profiler og få en verification-proces ind på de her sider, så man både bliver verificeret i forhold til sin Facebook-profil, i forhold til sin LinkedIn, i forhold til mobiltelefoner og i forhold til sin mail. Det er meget lettere at blive samlet op af en person, enten som man kender, eller at blive samlet op af en person, som måske kender en af ens egne venner. Det er sådan, at det bliver mere gennemsigtigt, jamen, så begynder også at få nogle flere ambassadører og nogle flere brugere. Så vi har nogle communities, som er virtuelle, som vi i virkeligheden skal løfte over i den fysiske verden. Ja, det er jo svært at skille mellem den virtuelle og den fysiske verden, fordi de er jo stort set tænkt ind. Altså vi tager vores telefon med lige meget, hvor vi går henad, ikke? Så der er ikke det skel, som der var før. Vi lever ind i en strøm af information, lige meget om vi er hjemme, eller om vi går derude. Og den strøm af information kan lige så godt være ride-sharing. Og nu har vi jo en tid med information overload og alt muligt andet. Hvordan finder man lige frem til den der samkørsel-app, og i hvilken situation kan man ligesom få den landet ind top of mind i folks univers? Jeg tror, der bliver nødt til at se lidt længere ud i fremtiden. Det som bliver interessant i det næste stykke tid, det er, at mobiltelefonerne de begynder at tilpasse sig mere og mere os. Altså lige nu har det handlet om, at det er os, der tilpasser sig til teknologien. Og det kommer til at blive vendt om. Så hvis jeg skal hjemmefra og en tur til Roskilde, og jeg allerede har en ANSAP, så kan den lige så godt fortælle mig, du kan samle en op på vejen. Og hvis den person så kender en, som jeg kender, eller en del af mit extended network, så bliver det meget lettere. Så kommer den op og siger, men hvis du er din gode gamle ven faktisk står lige der og skal samme retning som dig, har I ikke lyst til at sludre lidt? Ja, præcis. Og det skal man så melde den til. Kan man det på jeres app allerede? Nej, det kan man ikke i dag, og det kan man faktisk ikke rigtig nogen steder. Det handler om, at det er udbyderne af smartphones, der begynder at bygge de her ting ind. Det er ikke noget, der er tilgængeligt. Okay, fordi jeg ved, at Facebook er kommet med den der med, at man kan finde nogen af ens venner, der har samme interesser og sådan noget. Så det lader til, at der er noget på tegnebrættet. Det kommer på tegnebrættet, ja, præcis. Har man ikke også noget med find friends, når man går i byen, at ens mobiltelefon siger, at nu er der indenfor? Det kan man godt, ja, men igen, altså man skal tænke på, det er igen det der med, at teknologien skal tilpasse sig os. Ja. I dag med Foursquare, det kræver meget hele tiden at skulle tjekke sig ind alle mulige steder.
for at det fungerer super godt, men det kræver i hvert fald en del. Og skal man gøre det hele tiden og forholde sig til de informationer, der er, så mister man de folk, der er omkring. Så man skal ikke have folk, der går og kigger ned i telefonen hele tiden. Det kender vi alle sammen fra caféer og sådan noget. Ikke? At man snakker ikke sammen og kigger ned i sin telefon der. Så det med at få løftet blikket og få teknologien til at tilpasse os, det er noget af det, vi kommer til at se. Og nu har jeg sådan et samarbejde med Statoil, og der ved jeg, at de har jo lavet sådan cykelnusserum og puslebord til cyklerne, og de har jo til bilerne, som vi ved. Hvordan kan de pusle om samkørende? Har I talt med dem om dem? Altså igen for ligesom måske at gøre os lidt mere tydelige. Altså vi har ikke talt præcis med Statoil, hvad de kan gøre for os. Det vi har tilbudt Statoil, det er egentlig vores API. Vi lægger alt tilgængeligt for dem, så de kan bygge deres skin ovenpå og skabe deres helt egen service. Så hvad de har tænkt sig at gøre i forhold til deres brugere, det må du spørge dem om. Er det også noget, man kunne gøre på kommunernes portaler, hvis man ville? Det er også noget, man kan gøre på kommunernes portaler, ja, præcis. Det er det. Og det er ikke noget, der kræver det helt store? Det kræver ingenting. Det koster ingenting. Det tager 2 minutter at oprette en widget, og smide den ind på sit samarbejde omkring det her API, og så bare lave et kommuneskin på den, og så kan man bruge den til, hvad man vil. Så vil vi også gerne lave i betalingsanlægget en mulighed for, at de folk, der er 3 i bilen eller flere, betaler mindre i brugerafgift. Så det her med at have betalingstrængselsafgift osv., det er egentlig, kan man sige, lidt en form for pisk, der sikkert også vil hjælpe med, men omvendt så kan man også gøre nogle ting med at lave parkeringspladser, specielt for samkører og sådan noget, som er guldåret. Og vi tror og håber, at det er begge dele, der skal til for at virkelig få det gjort stort. Blandt andet, vi har noget snak med borgerservicen om, at når man nu flytter til byen, eller når du nu prøver når du nu generelt starter helt forfra, som du oftest gør, hvis du flytter, jamen, så hjælp folk med at fortælle dem, hvordan fungerer den kollektive transport i forhold til, hvor du arbejder og sådan nogle ting. Så der er sådan nogle initiativer, man kan lave for at flytte folk. Altså du behøver ikke udvide motorvejene, og det viste i hvert fald dengang, og Monægte stadig holder, at det øgede altså også kapaciteten på de andre spor. Altså nu ved jeg ikke, at det kommer frem til den gang, men altså det er i hvert fald ikke noget, håber jeg, på deres bekymring for. Altså man mangler på en eller anden måde for dem samlet at sige, men hvad her er faktisk duk. Lise, Søren, Per og Trine. Tænker mere på samarbejde på tværs af kommuner og regioner, fordi nu sidder vi hele tiden og snakker Region Hovedstaden. Jamen altså Region Hovedstaden går jo ikke ned til Køge, og hvis vi skal fange nogle af de der pendlere fra Køge til København og så videre. Køge kommer næste gang. Jamen så er det ikke Region Hovedstaden, vel? Og vi sidder måske også og tænker på, jamen det er fedt, at vi starter i København, for de har jo også den her vision med CO2-neutral i 2025, men Københavns Kommune i sig selv er jo sådan set ikke særlig stor, så hvis vi skal have fat i der, hvor det virkelig batter, så skal vi have noget. Jeg hele deres forprojekt har siddet med at tøve lidt med, hvad er egentlig myndighedernes rolle og kommunernes rolle og interesse i forhold til samkørsel. Og hvor er deres greb eller deres kroge ind. Og noget af det vigtige, jeg synes, jeg har hørt i dag, det er, jamen, i forhold til det her private initiativ, jamen, kommunerne fremmer elbiler på alle mulige måder i det offentlige rum. Altså støtter, faciliterer og understøtter og prøver at drive elbilerne frem. Og også cyklingen. Og de begge to transportmidler, som private kører, også selvom teknologien ikke var moden og alt muligt. Man tror simpelthen på det, man siger, at det kan vi prøve at facilitere. Og det tror jeg, vi skal lære lidt, eller overføre lidt til det der samkørsel, at det er måske der, myndighederne skal se deres rolle i at understøtte det private initiativ og facilitere det på bedst muligt. Prøve at bruge nogle af de samme argumenter og lægge det meget op af, hvad man har gjort på elbiler og fremme af cykling. Og så bruge nogle af de argumenter på det. Og så sige, jamen det er ikke noget, vi skal piske folk til, men det er en drøm om, at det her det kan være en del af transportsystemet, så vi faciliterer det på bedst mulige måde.
og det er billigt.